100 år har kvinder haft stemmeret. Men har stemmeret givet lige ret? Europæisk undersøgelse giver Danmark topplacering i kvindevold. Har ligestillingen sin pris? Hvad gjorde du, siden han slog dig? Det blev ofte spurgt om. Jeg blev vred, men inderst inde så mærkede jeg en stor skam. Jeg skammede mig og følte mig ydmyg. Jeg huskede alle de gange, han havde kastet mig rundt, som noget, der ikke var liv i. Som noget ligegyldigt fra det ene rum til det andet. Jeg husker de mange knytnæveslag, som egentlig burde have tøvet, fordi det er et menneske, som tager imod de her slag. Det er den her værdighed som menneske, som jeg følte, jeg havde mistet. Så hvorfor forlod jeg ham ikke? Dengang han brækkede min næse og mit ribben. Men sandheden er bare den, at kærligheden stopper ikke fra det første slag. Ja, så har vi kvinder et eller andet moderinstinkt, hvor vi kigger mere på hans problemer, end vi kigger på vores egen. Vi tror, vi kan redde ham, før vi overhovedet har reddet os selv. Og præcis derfor er det vigtigt, hvordan omverdenen reagerer. Det øjeblik, volden træder til. Man stiller nemlig de forkerte spørgsmål, hvis man antager, at så frem til en kvinde, hun bliver i et voldeligt forhold, så beder hun selv om det. For mig gik der rigtig lang tid, før jeg overhovedet indså, at han havde slået mig. Fra kærlig hånd til knytnæve på et splitsekund. Det er sådan, det føles. Man går i chok og vakler mellem følelsen af at elske ham og frygte ham på samme tid. Jeg har mødt mange voldsramte kvinder. Nogle har jeg været rådgiver for, og andre har jeg mødt gennem mit private liv. Fælles for alle de kvinder er, at de genkender den her betændte tilstand. Fordi de skammer sig også. Det kan godt være, at Danmark holder et fint ansigt udadtil, som det land, der har markeret sig, når det kommer til kvindekampen. Ja, danske kvinder ved, hvad de vil have. Og den nye danske kvindebevægelse blomstrer bedre end nogensinde før. Men ligheden og frihedens pris er høj. Den er rigtig høj. Min historie viser, og mange andre kvinders historie viser, at vi fortsat har et alvorligt problem, når der kommer til vold mod kvinder i Danmark. Måske er der en sammenhæng mellem kvindefrigørelse og kvindevold. Jo friere vi bliver, jo mere angst og usikre bliver mændene. Til sidst kan de kun reagere på én måde. Det er med de bare næver. Og hvordan sluttede min historie så? Han sagde, at det var min skyld, at han var blevet voldelig. Og jeg følte, og jeg måtte gøre skaden god igen, før jeg kunne forlade ham. Men der var ikke mere kærlighed tilbage. Kun vold. 4 år tog det, før jeg ikke bebrejdede mig selv mere. 4 år tog det, før jeg fik min frihed tilbage igen. Når det handler om vold i parforhold, så eksisterer der et eller andet alvorlig fornægtelse. Og det fortæller om, hvor skambelagt det er at tale om vold. Og så skal vi forstå, at vold i parforhold har ikke noget med etnicitet at gøre. Vold er vold, uanset om man hedder Fatima eller Lone.